Hvad så allesammen? Velkommen til den her video. Mit navn er Rups, og det her, det er Rups Blog. I dag har jeg taget papir med, fordi at, synes lige, vi skulle være lidt sjov. Så derfor vil jeg synge i dag. Og jeg tænker, Ruben, kan du synge? Nej. Kan du læse? Nej. Så derfor, det bliver en pissefed video. Så følg med. Yes, i dag, der er vi velkommen til Rups Musikfestival! Ja, det bliver sikkert en mega ægget video for mig, den her, men skal vi bare prøve at gå i gang? Der var bal på kroen, party lidt at spise. Der er en fin servering og en lækker servitrice. Hun stod der med en vaffel, vanilje og pistache. Lignede en guinde, der kunne få mig i ekstase. Store brune øjne. Jeg er fyr og flamme. Sagde, hvis du vil, kan du få mig med det samme. 2 sekunder. Lad os lige finde ud af, hvor vi er henne. Tag mig som jeg er. Kan du ikke sige, du er en mand, man rigtig godt kan lide. Kan du lide at danse, så dans en dans med mig. Jeg sprang ud på gulvet og træk af med dig. Hey, kærligheden brænder. Klap i dine hænder, bid mig lidt i øret. Kom i mine arme, jeg vil gerne bære. Når vi står og danser, kan jeg ikke lade dig være. Hvad så lidt i kroppen, du er bare toppen. Tænk at jeg skulle finde en som dig, du skønne kvinde. Giv mig bare et kys, et enkelt lille mys. Jeg lover, du får 10 igen, du er en lækker tøs. La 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 la. Nå, videre. Solen blev måne, vi dansede meget tæt. Du viskede mig i øret. Er du ved at være træt? Hun kunne bare det hele, det frække og det slemme. Og hvis jeg er dreng, så må jeg gerne klemme. Klemme i dine baller. Jeg tog 200. Jeg ved ikke, hvor vi er henne. Der. Kys dig på panden. Vil du være min kone, så vil jeg være manden. Så vil jeg være manden. Og når du vækker mig i morgen. Det gør du. Gør du ikke. Så lad os starte dagen med en morgengymnastik. Vi kunne flette fingre. Vi kunne krumme tær. Det nat med dig, det bliver det hele værd. Hey! Kærligheden brænder, klap i dine hænder, bid mig lidt i øret, træk mig hurtigt gennem bløret, kom i mine arme, du gerne bære, når vi står og danser, kan jeg ikke lade dig være, ved dig lidt i kroppen, du er bare toppen. Ja. Altså det kan jo nogen gange bare gå væk, tekst der, giv mig bare et kys, et enkelt lille møs. Jeg lover du for 10. Du er en lækker tøs. La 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 la. Sidste papir var roligt. Hey, kærligheden brænder. Klap i dine hænder. Bid mig lidt i og træk mig hurtigt gennem bløret. Kom i mine arme. Jeg vil gerne bære. Når vi står og danser, vil jeg ikke lade dig være. Ved så lidt i kroppen. Du er bare toppen. Du er bare toppen. Tænk at skulle finde en som dig, de lækre tøs. Ja, det var bare den video her for i dag. Fordi der er 2 sekunder nok lige, vi skal prøve noget fedt. Så like, abonner, subscribe, kommenter. Tak for i dag.